Okay. Hej. Morgen. Så er vi på Københavns Hovedbanegård. Ja, det er vi. Og klokken er 07:30. Ej, hvor hyggeligt. Gylling efterskole. Ja. Hvorfor har der så mange biler? Det er sgu da alle lærerne. Har I meddelelser? En højskole på Sjælland, der hedder Grundtvigs Højskole. Og vi har en temauge i den her uge, som hedder Gør en forskel. Og det er derfor, vi går rundt og filmer og interviewer nogle af jer. Og snakker lidt med jer om, hvordan det er at gå her. Det var svært, og det var hårdt, fordi man fik ligesom hele tiden det der, nej, det kan jeg ikke finde ud af, og det kan jeg ikke finde ud af, og er jeg nu god nok, og nej, jeg er ikke lige så god som de andre, og jeg fik heller ikke lige så gode karakterer, og så det var ekstremt hårdt, fordi man sad sådan lidt, okay, det der, det kan jeg ikke finde ud af, men jeg sidder bare sammen med de andre, fordi så lader jeg bare som om, at jeg godt kan finde ud af det. Nu arbejder jeg med elever, som har store vanskeligheder, og generelt for dem, så er de lidt den type, der gerne vil gå i et med tapetet. Og har ikke sådan behov for at blive lagt mærke til, og kan blive helt forskrækket, hvis man stiller dem spørgsmål. Ikke? Mit engelsk, det går ikke så godt. Jeg blev sat uden for klassen, fordi at de fandt ud af i 7. at jeg overhovedet ikke kunne noget, og det så fik jeg 4. klasses opgaver, og det kunne jeg heller ikke finde ud af, og så har jeg ikke sådan rigtig givet mig at gå i skolen. Jeg har haft det rigtig, rigtig svært. Jeg synes, der har været alt i vejen med mig, fordi at jeg ikke kunne læse de samme ord, som dem jeg gik i klassen. Og der synes jeg, at den største udvikling, det er jo at opleve, at de bliver mere og mere frie, at de tør pjatte med lærerne, at de tør drille lærerne, at de tør, jamen, bare det, vi kan komme tæt på det med. Jeg startede jo på det laveste engelskhold, og nu er jeg så rykket op på et niveau højere, fordi at nu har jeg ligesom turet at overskride mine grænser og sige noget. Jeg lærer for første gang noget i hele min skoletid, så det giver mig en hel masse, og det giver mig også en masse selvtillid. Jeg skal tænke, at nu siger jeg noget, og lad være med at tænke, hvad de andre de synes, at jeg siger noget forkert af det. Vi mennesker, vi lykkes generelt, når det er sådan, at vi bliver taget alvorligt. Når vi bliver lyttet til, når vi får lov til at fortælle, hvad holdningen vi har. Vores elever, som jo er ordblinde elever med specifikke indlæringsvanskeligheder, som er normalt begavet. For der er vi jo alle sammen ens, vi er alle sammen ordblinde, og altså lærerne er helt vildt dygtige til at hjælpe en på det niveau, man er på, og hvad man kommer fra og sådan noget. Vi møder eleverne der, hvor eleverne er. Jeg troede ikke, at jeg skulle starte på en efterskole. Jeg var efterskoleelev, men det sagde Ben til mig, at han nok skulle få lavet om til mine forældre, og jeg nok skulle blive en efterskoleelev. Det var han 100% sikker på. Det giver en hel masse livsglæde. Altså, jeg er virkelig glad for at komme på efterskolen. Fordi du er ordblind, det er ingen hindring. Vi skal nok lukke dig op. Sådan en som Einstein sagde jo på et tidspunkt, at hold da op, hvor var det let at sprænge et atom. Men at sprænge en fordom ved et menneske er næsten umuligt. Altså, jeg er ikke ordblind på den måde. Jeg er talblind. Det vil sige, at jeg har svært ved matematik, og så har jeg også noget, der hedder sådan indlæringsvanskeligheder, så jeg lærer ting, men jeg glemmer det sådan rimelig hurtigt bagefter. Når at man bliver anerkendt, når man får selvværd, så har man fundamentet til at kan lære helt konkret. Det vigtigste at lære på Gylling Efterskole, det er, at man godt kan, og at man er noget, og at man er speciel. Jeg tror, at jeg tror bare, at jeg godt kan, hvis jeg gerne vil tro på, at jeg ikke er 0. Jeg startede i det laveste danskhold, der overhovedet var, og så sagde de til mig, at jeg nok skulle lære at læse og stave, og det var ikke noget problem. Og det troede jeg selvfølgelig på, fordi der jeg kom fra, der havde jeg overhovedet ikke, altså jeg havde ingen selvtillid overhovedet, at jeg skulle lære at stave eller læse. Og så sagde Anne, at det skulle hun nok lære mig. Det var hun 100% sikker på. Og
så kom jeg jo ind, og så fandt jeg ud af, at vi alle sammen var ens. Altså, vi alle sammen havde svært ved at høre lydene, vi alle sammen havde svært ved at sætte det sammen. Altså, jeg turde jo ikke sige til folk, at jeg ikke kunne læse. Så prøvede man at læse noget, og så blev det noget værre at rulle væk en gang imellem. Jeg har fået kørekort her for 2 måneder siden, og jeg kan jo ikke bare køre afsted og tænke, nu skal jeg skynde ned til Hamburg, og så bare, kigge efter vejskilte, fordi jeg kan ikke nå at læse vejskiltene, fordi det er simpelthen, mine læseevner er simpelthen for dårlige til det. Der er en masse belastninger for os ordblinde, som der ikke er for, normalt læsende. Og jo, så påvirker det mit liv. Alting ville være meget nemmere, hvis jeg ikke var ordblind. De går fra at have det rigtig svært, måske med sig selv, men også sådan rent fagligt. Og så jo mere trygge de bliver her på skolen, og så udvikler de sig også. Og når sådan er de sådan ligesom oplever en eller anden succes med, at de kan finde ud af fodbold eller andre kreative valgfag, så får de også den succes, som de så kan føre med over, måske i det faglige. Digitaliseringen har betydet rigtig, rigtig meget. Dragon Dictation er en app, man kan hente, hvor du kan sidde og snakke til din telefon, og så skriver den det ned for dig, og så kan du sende det som en mail, en sms ind på Facebook, Twitter, hvor du vil have det hen. Noget, der gør ordblindes hverdag lettere, hvis man har svært ved at skrive sms'er. Sætte ord, det er sådan et program, hvor den kan hjælpe dig med at, hvis du kan skrive det første ord, ikke, og mangler det midterste, så kan du sætte sådan en stjerne, og så skrive det sidste, så kan den hjælpe dig med at stave det, og den kan læse op for dig, og den er virkelig god, så må du bruge den til eksamenerne. Noget med at give dem nogle redskaber i forhold til at kunne klare sig i det virkelige liv, og netop også i forhold til en videregående uddannelse. Og det kan for eksempel være, at de får de her kompenserende hjælpemidler i form af IT, men også det der, som jeg snakker om med en masse selvtillid, selvværd, det tror jeg betyder rigtig meget for dem, at de får bygget på lige nøjagtigt på den front. At de ikke går rundt i den der fornemmelse af, at de er mindre værd, fordi de ikke kan finde ud af at læse, og fordi de ikke kan finde ud af at regne. Jeg tror, at mine forældre de havde det sådan på fornemmelse, at jeg var ordblind, for min far var ordblind. Så det var sådan i 4. og 5. klasse, at min lærer og mine forældre de snakkede sammen omkring det, og fandt sådan ud af, at jeg havde sådan virkelig svært ved det. Og så blev jeg så sat sådan på et enkelt bord faktisk efter det, og så blev jeg ikke sat sammen med andre. Giv dem den tro på, at jamen, selvfølgelig kan du også ende med at tage en folkeskolens angrebsprøve, og selvfølgelig kan du også komme videre, hvad du har lyst til. Det har hjulpet mig med at komme videre i livet. Altså. Det har hjulpet mig med, at jeg kunne læse og stave og alle mulige ting. På det menneskelige eller personlige plan, så er det jo at være tæt på dem og være i kontakt med dem hele tiden, og løbende tage de snakke, der er behov for, både når det går godt og når det går skidt. Ikke? Og sådan, så jeg synes, at en vigtig del af jobbet, det er at være tæt på de her unge mennesker, så de kan mærke, at man er der for dem. Så det er helt klart det samværet, det nærværet med de her unge mennesker, det er det, der handler om, synes jeg. Med den elevtype, vi har, så er det jo meget det der med at give dem mod på, at de kan komme videre, at de kan lære, og at de kan udvikle sig, som andre unge mennesker gør. Det synes jeg, det er tydeligt, at på den måde gør vi en forskel. Forleden så blev jeg kontaktet af en af mine tidligere elevers mor, som sagde, nu skal du høre, Brian, Jesper, han er simpelthen blevet kåret til den mest flittige elev på handelsskolen. Og da han kom, der kunne han kunne hverken læse eller stave. Men altså, så fik han det der med, at han kunne fandme arbejde sig til tingene. Og det der med at hænge i og knokle for det, jamen det er jo så det, der har gjort, at han så fik det der prædikat, at han var den mest flittige og virkelig er kommet igennem en ungdomsuddannelse. Dengang jeg gik i folkeskolen, der skulle jeg bare være mekaniker, når det var jeg var færdig, og skolen det var bare noget lort, og gymnasiet, det var så langt fra mig, men nu er jeg egentlig blevet vendt til, at herefter, så skal jeg på gymnasiet, så altså, jeg har rykket mig rigtig meget ved det. Så er de papirerne med faktisk, altså, de har eksamen med, og det kan godt være, at det er et træls måde at måle det på, men altså, der bliver bare åbnet nogle nye døre for dem, at så kan de lige pludselig komme ind på HF, eller på handelsskolen, eller på SOSU, eller hvad det er. Jeg prøver så vidt muligt at få de andres notater eller noget, så lige snyde mig den vej frem, og så sidde bare og snakke med dem. Det var også meget hyggeligt, men det er nok ikke det, jeg har fået allermest ud af. Det der med, at man forsøger at komme ind og være på niveau med hinanden, og så møder hinanden, hvor man egentlig er. Meget ekstra undervisning, hvor vi prøvede noget ekstra undervisning. Og så
Nej, undskyld. Okay. Det bedste ved at være lærer, det er selvfølgelig, når sådan det er, man oplever, at ens elever både udvikler sig og også har succes. Jeg er gået fra en lille anebog til en stor roman, og det vil jeg aldrig kunne nå i en almindelig folkeskole. Lige så snart, da vi er ligeværdige, eller i hvert fald møder dem ligeværdigt, men så tager de også en ind og åbner op og bliver meget personlige over for en. Når de står og tuder sidste skoledag der, og man får nogle krammer, der bare tager ved, så kan man jo mærke, at man har gjort en forskel, og skolen har gjort en forskel. Og når de kommer til gamle elevdag, og man får igen knuser og krammer, det er jo et tegn på, at vi har gjort noget godt. Så det er ikke i tvivl om, at vi gør en forskel.